Henrik Mølgaard, I taber 32-30 til Paris på hjemmebane i en kamp, som I i anden halvleg fører 28-24. Og så går I stå. Den her kamp mindede den lidt om kampen nede i Paris? Nej, der synes jeg, det var Paris, der trådte i karakter. Der lagde vi alt på banen. Ville selvfølgelig gerne have vundet dernede, men der må vi også bare anerkende, at der slog de til. Det synes jeg ikke var tilfældet i dag. Jeg ved godt, at de får hul på det og får lavet en masse mål i 7-6. Men det kommer jo også af en frygtelig masse fejl. Jeg vil sige, chancer vi ikke tager. Vi spiller hektisk op ad banen, forceret. Jeg synes, det var vores egen skyld i dag. I fører som sagt 28-24. Sparekassen Danmark er helt oppe at ringe. Hvad sker der så for jer der? For I smider jo, de laver 7 mål i træk lige pludselig. I smider bolden, og hvad sker der for jer? Ja, men det er jo det sjove ved holdsport og håndbold. Det er jo, at momentum lige pludselig kan skifte. Vi havde den samme oplevelse herhjemme mod Kiel, hvor det var os, der havde det rigtig svært. Og så lige pludselig så lykkedes alt, og taget var ved at flyve af herinde. Nu gik det så ikke vores vej i dag, lige tværtimod. Som jeg siger, jeg synes, vi kommer til at spille forceret og tage chancer, vi ikke skal. Fordi at, selvfølgelig kan man misse på en dygtig keeper som Jannik. Det sker for alle, og der er heller ikke nogen, der kaster bolden væk med vilje. Men jeg synes, vores sådan risikovurdering og evne til sådan at passe på os selv, den synes jeg, vi kaster over bord. Ja, for jeg tænker også undervejs i kampen, også i første halvleg, der fører I også med et par stykker, så kommer Paris igen. Bliver det lidt hektisk for jer i nogle faser af kampen i dag, som om vi skal hurtigt frem, vi skal op og have afsluttet? Bliver det for hektisk? Men vi skal også have fart i kampen. Og det får vi jo også profit af i nogle perioder. Men selvfølgelig så er der noget med risikovurderingen, som var fuldstændig off i dag. Fordi vi laver for mange fejl, og de kommer også for meget i klumper. Selvfølgelig kan man også godt smide en bold væk. Det er jo ikke det, men vi skal ikke have 3 og 4 i træk. Og specielt ikke, når vi sådan har kampen under kontrol. Der skal Paris for alvor have lov at arbejde for det. Og sådan virkelig svede og mærke, at det er dem, der er presset og ikke kan tåle at lave fejl. Det synes jeg, vi gjorde det for nemt for dem. I skal spille allerede lørdag i ligaen igen. Jeg ved, I skal selvfølgelig evaluere sådan en kamp her. Hvordan får I den evalueret? Hvordan kommer man hurtigt videre? Ej, vi kommer jo ikke til at bruge mange ord på den i morgen. Selvfølgelig vil vi stadig være skuffet, og så triller vi til Esbjerg i morgen eftermiddag, fordi vi spiller allerede kl. 14 lørdag. Og sådan er livet også, når man er med i mange turneringer. Den bliver der en lille smule stram i morgen, og det kan også godt være, at der er nogen, der lige skal trilles en lille smule i gang lørdag. Men vi vil heller ikke bytte det for noget. Der er andre, der kun spiller 26 kampe om året. Vi har trods alt... har det trods alt bedre end så mange andre hold. Men behøver den egentlig heller ikke at blive evalueret og forstået på den måde, at I ved godt, hvad der skete i dag. Man bliver nødt til at komme hurtigt videre. Ja, selvfølgelig så er der nogle taktiske ting, som vi skal have trukket ud af det. Men det når vi jo ikke inden lørdag. Der har vi rigeligt travlt med at kigge på Ribe Esbjerg, som vi ikke har brugt 2 sekunder på endnu. Så det kommer nok på et tidspunkt, fordi at, selvfølgelig så skal vi lære det her, men det, vi selvfølgelig kan tale os til, det er jo det her omkring, hvordan vi afvikler kampene. Det behøver vi jo ikke at se billeder af og sidde og klippe i dybden. Men altså, det kommer med nogle af de taktiske ting, selvfølgelig. En glædelig dag i dag i forhold til dit holdkammerat Thomas Arnoldsen, der kommer ind for at kæmpe bifald og går også ind og gør det fornuftigt. Hvordan var det at have ham tilbage? Nej, det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Ja, det er ikke sjovt at se en holdkammerat falde sammen på den måde, som Thomas gjorde. Det var hårdt at sådan en ung mand at være væk, og han gik også de første uger, og han var tilbage og kiggede en lille smule ned i gulvet. Men så kom farven også tilbage i kinderne, lyset i øjnene, og han har været vanvittigt dygtig de sidste 3-4 uger, han har været med til træning, og har bare lagt... mange, mange lag på, og han kommer til at blive ekstremt afgørende for vores sæson. Så det var dejligt at have ham tilbage nu her, også inden vi sådan går på julepause. Og jeg har også rost ham for, at jeg synes, han kom ind og spillede med et vanvittigt mod. Fordi at være igennem sådan en tur, og så kunne komme ind og håndtere naverne på den måde, som han gjorde,
Det var ikke alt, der var til topkarakter, men Thomas er jo også langt bagud på håndboldformen. Den har vi andre jo nu brugt 4 måneder på at stå, som vi skal. Men han spillede med kæmpe mod, og det var fedt, og nu arbejder vi bare fremad. Tak skal du have. Selv tak.